Sådan her plejer det ikke at se ud til forelæsninger, og det skulle ellers være en af de allerkedeligste. Onsdag aften holdt Tågekammeret nemlig verdens kedeligste foredrag. Tre undervisere skal dyste i at sige noget sjovt om et kedeligt emne. Først er det Sten Brøndsted med et noget særpræget forsøg. Så skal vi lave vandbadseksperimentet, men uden vand, men med øl. Ups. Ja, det kræver, sørg mig op, det kræver faktisk lidt mindre øl. Tak for jeres opmærksomhed. Jeg synes helt sikkert, at han opfyldte sin egen kriterier. Han har taget noget rigtig kedeligt og gjort det endnu mere kedeligt. Så det er helt sådan, det skal være. Næste mand på banen er Simon Christensen. Et lige primtal. Er summen af to kvadrattal. Hvis. Og kun hvis. Lad os kalde det P, for nu skal barnet hedde. P er lige med 2. Det var fantastisk. Jeg var meget imponeret. Ole Caprani er regerende mester. Vinder han igen i år, så er det for tredje år i træk. Der er mange, sikkert også blandt jer, som har undret sig over, hvordan pointene bliver givet hver fredag i Vild med Dans. Bund og grund, så kan jeg beregne kompleksiteten af den her tja-tja-tja. Ifølge Ole Caprani er det de mest komplekse danse, der scorer højst. Derfor kunne Allan Simonsen have vundet konkurrencen med denne dans. Ja, foregår, Ole Caprani, han er ekstremt sjov. Det må man sige. Gullet vejes op. Tillykke til Ole Caprani, verdens kedeligste forelæser.